Hej alle sammen, og velkommen til min kreative kanal. Mit navn er Marie. Hvis I følger mig på min kreative daglige blog, jeg kan ikke snakke dag, så vil I vide, at de sidste 4 uger har jeg rendt rundt med lændesmerter, plus at det her klip bliver filmet. Har jeg lige været til kiropraktor for den sidste gang, og søndagen før, hvilket er 3 dage før, var min sidste arbejdsdag for denne sommer. Så jeg har hele vinteren fri, og så starter jeg op igen til marts på arbejde en gang til. Men oktober, november, december, januar, februar og halvdelen af marts, og faktisk halvdelen af oktober, er proppet med opgaver, jeg skal lave. De sidste 2 måneder har jeg taget mine sponsorgaver ind. Og resten af tiden, hvis jeg ikke har været på arbejde, eller har lagt i sengen, fordi jeg ikke kunne lave noget, har jeg faktisk været heroppe og lavet kreative ting. Fordi jeg har markeder, jeg skal til. Jeg har rigtig mange markeder, jeg skal til. Og denne video er for de folk, der gerne vil ud og starte et marked op. Altså stå på marked. Ikke selv starte hele markedet op, men stå på marked. Hvad man skal have med. Hvad man skal bruge. Hvad der er en god idé at huske. Fordi man ved aldrig, om det er der. Man skal altid huske at spørge om dit. Man skal altid huske at spørge om dat. De ting, fordi jeg har de sidste gang, jeg var på markedet, der var der flere, der kom ud, fordi de aldrig har været ude før. Og de ved ikke, hvad de skal have med. Jeg havde en nabo til mig, hun havde ingen due med. Det er normalt, man har due med. Det er det, jeg er vant til. Men det regnede hun ikke med, at det var. Hun troede, bordene var pæne, og man ikke behøvede due. Men når man så kom ud og ser, at hendes bord, det er den eneste uden due. Og ser det ret dumt ud. Så jeg vil godt lave en lille video her med, hvad jeg mener, man skal have med. I er velkommen til at kommentere nedenunder, hvad I synes, at der er gode idéer. Så lad os komme i gang. Okay. Først og fremmest vil jeg foreslå, at I går ud og kigger i jeres område. Måske har I overvejet, at I vil starte markedet op året før. Og der kan I se, hvor mange markeder der er i området. I kan kontakte de personer, der har markederne, før det hele starter op. Find ud af prisklasse. Er der specielle regler? For eksempel nogle markeder, der må du ikke tage fødevarer på. Nogle markeder må du ikke sælge slik på. Der er nogle helt specielle regler for de der forskellige markeder. Og det er med at overholde dem, tro mig. Så når du har fundet ud af, hvilke markeder du vil på, og hvad prisklasse du ligger i, så skal du tænke på udstilling og dine varer. Jeg har altid hvide due på. Meget sjældent har jeg en sort due på, mindre det gør bedre, at tingene på bordet popper ud for kunderne. Men altså, det er altid hvide duer. Jeg sørger for at have så vidt muligt et nemt overskueligt arbejde, eller overblik over mit bord, ikke arbejde. Jeg kan ikke tale det. Fordi hvis det ser alt for sammenpakket ud, alt for liggende oven i hinanden, end så gider folk slet ikke at stå og bruge tid på at kigge på det. Hvad jeg bruger er due. Jeg har et stykke papir, hvor jeg skriver ned, hvad jeg sælger. Og så har jeg mine visitkort. Og så har jeg en taske, som jeg er hængende fra den sådan skuldertaske, der hænger fra den ene skulder og ned, skråt ned til den anden hofte, hvor jeg har alle mine penge i. Og så har jeg noget at sidde og lave, mens jeg er derude, hvilket jeg kommer tilbage til. Derefter, når du har valgt, hvad end det er, du vil sidde og lave, som du nok kan, eller som I nok kan se på videoen, så laver jeg mange forskellige ting. Men mit hovedpunkt er 3D-kort. Det er det, folk kender mig for, og det er det, jeg altid har med. Så bytter jeg nogle af mine ting ud hele tiden, nogle af alle de andre ting ud hele tiden. Du kan se, lige nu der sidder jeg og laver
forklæder til flasker. Og før da sad jeg og lavede 5D diamantbilleder, hvilket tog ret lang tid. Rosen og tieren, jeg satte lavt af dem, har taget 12 timer hver side at lave. Undskyld. Så mit tema for mit bord er sådan set, at du kan købe kortet, og du kan købe gaven hos mig. Hvis det er det, du vil. Det gør det lidt nemmere for kunderne at lave en ordentlig handel, der gør det nemt for dem, for den sags skyld. Fordi mange gange, når folk er ude, de kan ikke rigtig bestemme sig for, hvad de vil købe og hvad de ikke vil købe. Og så mangler vi det, og så mangler vi det. Ved min bod, der har de det hele. Derudover, når jeg finder på nye ting, så kræver det lidt eksperimentationer, som I nok kan se. Den boks på skærmen, den hvide boks. Det tog lidt tid at finde ud af, hvordan jeg vil have den boks. Hvordan det skulle være, og hvor højt den skulle være, om jeg skulle bruge en af mine dice i stedet for, og lignende. Det endte med, at jeg var nødt til at gøre det på den måde, som du ser på, eller som I ser på skærmen. Hvilket tog lidt længere tid. Men det var det hele værd i enden. Når du udvider dit sortiment, lad os sige, at du har et kendetegn, vil i mit tilfælde er kortene. Når du så vælger at udvide, så skal du ligesom tænke på, okay, er det her noget, jeg selv vil have stående på hylden derhjemme? Er det noget, jeg vil være interesseret i? Er det noget, der vil kunne sælge? Og lav et lille parti til at starte med. Et godt eksempel er de bokser her, jeg er ved at lave. Jeg lavede 60 af dem, og jeg har solgt 15. Jeg har et marked tilbage lige nu, hvor jeg filmer den sidste voiceover, som det hedder på engelsk. Men det, jeg sidder og snakker om lige nu her, der har jeg et marked tilbage, og det er på torsdag. Det er ikke i morgen, men i overmorgen. Og så er jeg færdig med markedet for i år, hvilket har været ret stressende, for at være helt ærlig. Plus, der er en ændring fra den første voiceover. Jeg er blevet ansat på 1. december. Så ja, jeg har ikke fri her i vinter. Havde lige en måned her, hvor der var godt stresset, og så er vi tilbage igen på arbejde. Så lav et lille parti af tingene, måske 20-25 af hver. En kasse fuld måske. Hvad end det er, du vælger at lave, eller I vælger at lave. Og tag det med. Se om det er noget, der er godt. Hvis det er det, okay, gå hjem, lav hvad end du har. Og så sørg for at få pengene ind, så alle materialerne er inde hurtigst muligt. Og så du har lidt overskud. Så hvis du ikke når at sælge det hele, så kan du bruge dem som sponsorgaver. Du kan bruge dem som giveaways. Du kan bruge lidt af det hele. Fordi så har du i det mindste fået dine materialepriser hjem. Netværk. Når du er ude, er det en rigtig, rigtig god idé at danne dig et netværk. Og hvad jeg mener om det, det er, at når du står sammen med andre krammer, som det så fint hedder, eller udstiller, kommer du i snak med dem, og de kan sige, åh, de der, de vil være gode at sælge der, og de der vil være gode at sælge der, og så kan du til næste år vælge, at okay, det marked her, det gav ikke synderligt godt. Det marked her gav ikke synderligt godt. Det marked gav måske noget mere. Så jeg beholder det. Og det andet marked, jeg nævnte, det kunne have givet bedre, fordi de sagde, der var ikke ret mange i år, der plejede at være mange flere. Så jeg giver den en chance mere. Men det første marked, der var lige så mange, som der plejede at være, og der var ingen, der købte noget. Godt, jeg bytter det ud med et andet marked.
hvis det ligger i samme weekend. Det jeg gør er, at jeg har 4 til 5 faste markeder. Jeg har addet en, eller jeg har tilføjet en i et år. I stedet for en anden, som sjældent giver noget som helst. Så jeg har ude i Skivehallen, jeg har i vores egen by, jeg havde nede på Cirkusfabrikken, jeg havde i Balling Ældrecenter, og jeg har på Skive Bibliotek på torsdag. Det er en måned plus, at når vi når til februar og marts, så har jeg igen først i KCL februar, og så i marts, der har jeg ude i Jebjerg. Det er de to laveste måneder, jeg har. Det er februar og marts, fordi der er kun ét marked hver. Men prøv jer frem og se, okay, hvis de ikke engang kan få stadepladsen ind, hvis det koster penge at stå på stadepladsen, så kan det ikke engang svare sig at komme ud. Først og fremmest, nye ting vil tage tid at sælge. Det kan være, at I skal have dem med et par gange, før de faktisk begynder at bide på folk. Og et marked skal måske, afhængig af hvor stort det er og hvor lille, skal måske have et par gange, så folk de kan lære dig at kende derude, så de ved, at du kommer igen. Det marked, jeg valgte at bytte ud, var et marked, jeg aldrig fik ikke engang stadepladsen ind på, så jeg derfor valgte jeg at bytte det ud. Den dame, der vinkede på videoen, var en bekendt, som jeg tit har stået sammen med, både om sommeren og om vinteren. Hun sælger Tupperware, og hun er en fantastisk sjov kvinde at arbejde med. Sidste, jeg vil fortælle jer, er, det skal være sjovt. Det er mit bedste råd til jer. Der er intet ved at tage på markedet, hvis I ikke synes, det er sjovt. Hvis I ikke synes, det er sjovt, det er kun en belastning, det er irriterende, det er træls, så er det ikke det for jer. Så jeg håber, I kunne bruge denne video. Jeg ved godt, jeg gik lidt hurtigt igennem det sidste her, men jeg håber stadigvæk, I kunne bruge det. Vær så at leve kommentarer nedenunder, og vi ses næste gang. Tak.